Funktioner på binærskærmen, fotoalbum og diashow. I denne video vil jeg vise, hvordan man ser billeder, der er sendt til skærmen, tilføjer dem til diashowet, samt afspiller og indstiller diashowet. Jeg vil også vise, hvilke ikoner, der er synlige hvornår. Jeg starter med ikonerne. For denne skærmbruger har jeg valgt, at alle ikoner er synlige. Dog kan jeg lige nu kun se 2 ikoner ud af 4 mulige øverst til højre. Jeg kan ikke se dagen i dag, fordi det er her, jeg befinder mig. Jeg kan heller ikke se diashowet, fordi jeg endnu ikke har tilføjet billeder til diashowet. Jeg trykker på ikonet for fotoalbum. Her kan jeg se alle billederne. Jeg trykker på et billede for at se og ændre i status for hjertemarkeringen. Altså om billedet skal medtages i diashowet eller ej. Jeg har mulighed for at bladre i billederne ved at bruge pilene i siderne. Jeg kan se længden af videoer, og jeg kan slette et billede ved at klikke på skraldespanden. Jeg vil blive bedt om at bekræfte beslutningen om at slette et billede. I dette tilfælde har jeg fortrudt, så jeg trykker på annullere. Når jeg er færdig, lukker jeg igen ved at trykke på det røde kryds. Notifikationen nederst viser mig, at der i dag er sendt billeder til skærmen. Jeg trykker på notifikationen. For at tilføje billeder til diashowet, markerer jeg hjertet i hjørnet på begge billeder. Når jeg vender tilbage til pauseskærmen, er et tredje ikon nu dukket op øverst til højre. Når jeg trykker på det, åbner diashow. Hvis jeg vil ændre på, hvor hyppigt der skiftes mellem billederne, skal jeg ind i centermenuen. Den finder jeg ved at holde de 3 prikker øverst midt for inde i 12 sekunder. Jeg vælger indstillinger og går ned til menupunktet Indstil diashow og trykker her. Jeg starter med at aktivere diashow ved at gøre knappen grøn. Nu kan jeg indstille tidspunkterne for, hvornår diashowet skal køre hos skærmbrugeren. Sørg for at vælge tidspunkter, hvor ikke også kontakter har gjort sig synlige. Måden man laver tidsindstillinger på en Android og på en iPhone er forskellige. Her viser jeg, hvordan det ser ud på en Android-telefon. Nedenunder kan jeg vælge, hvor længe hvert billede skal vises, inden der skiftes til det næste. Jeg vælger 15 sekunder. Jeg kan også vælge, om de tekster afsenderen af billederne har tilføjet, skal vises eller ikke vises. På samme måde kan jeg vælge, om reallyden skal medtages på videoer. Når jeg er færdig med tilretningerne, klikker jeg på pilen i venstre hjørne for at gemme og gå tilbage til skærmen. Nu kan jeg starte diashowet og se, at billederne skifter efter 15 sekunder, og at der ikke længere er en tekst på billedet. Se også vores øvrige guides på vores YouTube-kanal.